snakker du om? Hun er jo fucking klam. Dreng. Kan du se? Er det ikke tværm det der? Hallo, Svans? Laver du lektier? Ej, gutter, lad mig være. Læg ham. Sindssygt, brate. Fuck ham der. Stod du roligt? Hvad er klar? Du skal altså ikke tage dig af dem. De skulle bare tage og få sig et liv. Mange tak. I dag er en dag, man kan bruge til at takke sin familie, sine lærere og mest af alt sine venner. Det at være en ven er nemlig den største gave, vi kan give hinanden. For det år siden var jeg så langt ned, jeg kunne komme. Jeg var i mit livs svageste øjeblik, men lige inden jeg gjorde det unemmeligt, fik jeg et nyt håb. Bare et par timer, inden jeg havde tænkt mig at begå selvmord, kom der en og hjalp mig op. Jeg vil bruge denne dag til at takke min bedste ven, Julie. Aldrig undervurdere styrken i dine handlinger. Med en lille gestus kan du markant ændre en andens liv. Både til det bedre og til det værre. Start a revolution in this average everyday town. Would you believe me? Would you do just one thing that might seem a little crazy? To lift up someone, it's gonna take love, it's gonna take time, gonna take everyone around. Make a change, make this world a place that we want to live. It's gonna take a moment to turn it all around. Gonna take patience, so don't get down. Be the change in the world